Når jeg møder et menneske i klinikken, der kommer med selvværdsproblematikker, så er der ofte fokus på de selvkritiske tanker. Evnen til at kunne se på sig selv med selvkritik er noget, jeg tror på, vi har med sådan helt evolutionært, fordi vi jo gerne vil passe sammen med den klan, vi ligesom voksede op i, eller den klan, vi var en del af. Så vi prøvede i form for sådan en adfærdsregulering for os selv, og komme til at passe ind og ikke stikke for meget udenfor, fordi hvis vi ikke var accepteret i klanen, så var der en risiko for, at vi blev udstødt. Så det, som vi også kan kalde skam, altså sådan en kritisk blik på vores adfærd, tror jeg egentlig helt evolutionært er en form for en hjælp til, at vi sikrer os, at vi har en opførsel, som vi ønsker at have i forhold til den gruppe og den sammenhæng, som vi er en del af. Skam er en grundfølelse, ligesom evnen, altså glæde er evnen til at tage imod, og frygt er evnen til at passe på, og vrede kan være en grænsesætning. Så kan skam eller selvkritik være en følelse, der opstår, en tanke, der er, når vi synes, vi har trådt ved siden af i forhold til de værdier, vi har, og den måde, vi faktisk ønsker at være i verden på. Så det er ikke tanken i sig selv, der nødvendigvis er problemet. Jeg tror, udfordringen mere bunder i, hvis selvkritik eller skam får lov til simpelthen at få for meget magt over en, at det tager overhånd, at vi lader styre af, hvad vi skulle, burde eller kunne, eller vores frygt for, eller tanker om andres dom om en. Vi har mere fokus på vores fejl og fiaskoer, end vores fokus på, at vi faktisk må være her, som de mennesker vi er, ud fra et udgangspunkt om, at vi jo at prøve at gøre os umage. Så med det vil jeg egentlig bare sige, at skam og selvkritik jo ikke i sig selv er et problem. Det der problemet, det er den magt, eller vi tillægger vores selvkritik eller skam. Og der kan man i terapien gå ind og arbejde med, at en tanke er jo bare en tanke, og at vi måske kan lære at lade være med at finde mere af selvkritikken, når det først starter, men lad det ligge og insistere på at leve det liv, som vi har lyst til at leve, på trods af de tanker, der må være. Der er sådan forskellige billeder omkring tanker. Tanker kan jo være ligesom en telefon, der ringer. Vi kan godt høre lyden, men vi behøver ikke at tage telefonen. Så det handler om magten, vi tillægger vores tanker. Jeg har skrevet her på hjemmesiden det her med at være sin egen bedste ven. Og det har ud fra en tanke om, at vi har jo også lært, hvordan vi opfører os over for hinanden i venskabelige sammenhæng eller kollegiale sammenhæng. Og det er jo fint, at vi har sådan nogle kodex for, hvordan vi omgås hinanden. Og jeg tænker, at vi nogle gange kan med fordel se på, hvordan vi er over for andre. Og så prøve at se på, om vi også skulle prøve at være vores egen bedste ven. Prøve at have et fokus på, hvad det er, vi fortæller os selv, ligesom vi tænker over, hvordan vi taler til andre. Jeg glæder mig til at møde dig i klinikken.